Tak til Bornholms Højskole. Tak for det. Tak for sangen. Ja. Tak for sang og deltagelse. Tak for dine gode ord, og tak for højskolesangbogen. Hjertelig velkommen til Venstres tid her på den store scene. Vi er rigtig glade for, at der er så mange, der er kommet for at være med til at skabe endnu en af de fantastiske oplevelser, der er her på folkemødet. Vi har valgt at lave en lille opvarmning til Lars Løkke, som kommer her 10 minutter over 2. Og opvarmningen består i en 60-hundsraket med mig som vinderledes og starten her, men som også vil involvere flere fra Venstre. Og allerførst vil jeg gerne sige velkommen til formanden for Danmarks største politiske ungdomsorganisation, for Danmarks bedste politiske ungdomsorganisation, nemlig Jens Husted, formand for Venstres Ungdom. Tak for det, Christian. Jeg skal egentlig gøre det ganske kort, for budskabet er i virkeligheden ganske enkelt. Danmark har brug for en ny regering. En regering, der vil tage Danmarks økonomiske udfordringer alvorligt. En regering, der vil skabe arbejdspladser. Ja, kort sagt, en regering, der vil lave de afgørende liberale reformer, Danmark har brug for. Ikke fordi det er sjovt, men fordi det er nødvendigt. Og fordi det er rigtigt. Den nuværende socialdemokratiske regering siger alt det rigtige, men gør alt det forkerte. Det skal kunne betale sig at arbejde, siger Helle Thorning. Men tusindvis af danskere taber penge på at tage et job. Vi skal skabe jobs og vækst, siger regeringen. Men man indfører så mange håbløse afgifter, der skader de danske virksomheder. Vi skaber social balance, siger Helle Thorning, og tvinger danskere ud i arbejdsløshed. Danmark har brug for en anden vej. Venstres vej. For hvem er det, det går ud over, når regeringen igen indfører en ny afgift? Er det de rige og privilegerede? Er det bankdirektøren? Nej, de skal nok klare sig. Regeringens politik rammer den gartnerielev, der må se sin læreplads og se sin arbejdsplads dreje nøglen op og rykke til Sverige. Danmark har brug for en statsminister, der ved, at den bedste velfærd, man overhovedet kan tilbyde andre mennesker, det er et job. Noget at stå op til om morgenen. I stedet har vi en statsminister, der mener, at alle verdens problemer kan knipses væk på 12 minutter. Derfor er det afgørende, at vi får en ny regering. Det er min generation, der skal betale for, at Socialdemokraterne er uambitiøse. Det er mig og mine venner, der skal betale for, at Helle Thorning ikke ser udfordringerne i øjnene. Derfor er tiden inde til en ny regering. Ikke for min skyld, heller ikke for Venstres skyld, end ikke for Lars Løkke Rasmussens skyld, men ærligt talt for Danmarks skyld. Tak for ordet. Tusind tak til Jens Husted. Jeg skal høre, det er blevet så populært at tage selfies. Jeg vil faktisk gerne tage en briefies, altså os alle sammen. Så hvis lige rykker lidt sammen, så laver vi folkemodets største. Er I klar? Ja! Når vi tæller til tre, så skal vi spille. 1, 2, 3! Ja, det er godt. Der var en herovre, der begyndte at vink. Kan I andre ikke også gøre det? En gang til. 1, 2, 3! Sådan. Tak for det. Men de der selfies, det er jo ikke alt, hvad det er. Politik er jo ikke bare et spørgsmål omkring promovering og sociale medier. Politik er i bund og grund et spørgsmål omkring at have holdninger til, hvordan samfundet skal udvikle sig. Ha' en vision for, hvordan vi kommer videre. Og have en klar stemme til at fortælle, hvor man skal hen. Og en af de klareste stemmer, vi har i Venstre, en af de stærkeste røster, vi har, det er uden tvivl Venstres politiske ordfører, Inger Støjberg, og hun kommer her. Velkommen, Inger. Tak for det, og hvor er det bare dejligt at stå her i dag. Og hvor har vi haft nogle skønne dage i Allinge, ligesom sidste år og året før.
Og det er jo det, der er det gode ved folkemødet. Det er, at alle, der er her, ja, de er interesseret i politik, de er interesseret i samfundsforhold. Og det er folk, som folk er flest, og ja, så er der også lige nogen, der er lidt ud over det sædvanlige, der dukker op. Men fælles for os alle sammen, det er netop politik og samfundsforhold. Vi elsker at diskutere politik, sådan rigtig politik. Hvis man har fulgt med i medierne her igennem de seneste uger, så har man set ret meget til os i Venstre. Men man har ved den søde grød ikke hørt ret meget om vores politik. Og der har heller ikke været ret mange journalister, der har interesseret sig for, hvad Venstre egentlig går og mener. Men det gør man her på folkemødet, og tak for det. En, der også interesserer sig rigtig meget for Venstre, det er statsminister. Hun interesserer sig faktisk så meget for Venstres politik, at hun i går brugte det meste af sin tid på at skælde ud på Venstre. Vi vil smadre velfærdssamfundet, vi vil indføre brugerbetaling på sundhed, vi er ligeglade med at gøre noget ved arbejdsløsheden. Ja, der er jo næsten ingen ende til elendighederne. Det var en vandbule af en anden verden, statsministeren sendte afsted. Men helt ærligt, jeg synes, det er en lille bitte smule plat at bruge folkemødet som affyringsrampe på endnu en af de klassiske socialdemokratiske negative skræmmekampagner. Man skulle jo næsten tro, at statsministeren havde fået forbyttet den tale, hun skulle have holdt i DSU til deres landsmøde med den, hun holdt her i går. For Venstres politiske projekt, det er nemlig ikke at mene det modsatte af Socialdemokraterne. I Venstre, der tror vi så meget på vores egen politik, så det er det, vi gerne vil snakke om. Vi tror på, at danskerne gerne vil have, at man taler ærligt om problemerne, om de problemer, vi hver eneste dag ser i det danske samfund, og at vi så kommer med et bud på at løse dem. Bare i stedet for at pege fingre af alle andre. Danmark har verdens største offentlige sektor. Vi har verdens højeste skattetryk. 800.000 danskere i den arbejdsdygtige alder er på offentlig forsørgelse. Mindre end halvdelen af danskerne er i arbejde. Udlændingepolitikken er fuldstændig ude af kontrol med det højeste antal asylansøgere i 10 år, og der er sket en eksplosion i antallet af familiesammenføringer under Helle Thorning-Schmidts regeringstid. Helt ærligt, det kalder da på politisk handling. Hvis ikke det gør det, så ved jeg ikke, hvad det gør. I Venstre, der vil vi gerne stille os i spidsen for at løse problemerne og for at påtage os arbejdet med at rydde op, og det vil vi gøre igennem helt konkret politik. Det vil vi gøre med at indføre et udgiftsstop, så verdens største offentlige sektor ikke vokser så større. Det vil vi gøre med målrettede skatte- og afgiftslettelser, så det bedre kan betale sig at arbejde, så det bedre kan betale sig at drive virksomhed og investere i Danmark. Det vil vi gøre med reformer på beskæftigelsesområdet, så flere mennesker kommer i arbejde, og så det altid kan betale sig at arbejde. Og så vil vi gøre det ved at gennemføre en udlændingepolitik, så de mennesker, der kommer til Danmark, de rent faktisk kommer her for at bidrage positivt. Det er Venstres vej, og jeg håber, at rigtig mange af jer vil følge os på den her vej. Og så skal jeg måske egentlig lige slutteligt komme med en lille erkendelse. Der er et sted, at Helle Thorning er bedre end os i Venstre. Det er i opposition. Eller måske nærmere i kommission. Tusind tak til Inger Støjberg. Jeg ved ikke, om de af jer, der var med på folkemødet sidste år, kan huske, at der var der diskussion omkring folkeskolen, og vi arbejdede så intenst med det, at vi over på skolen her ved siden af endte med at lave aftalen omkring folkeskolen. Det var sådan en rigtig folkemøde-aftale. Måske skulle tage overveje, om vi skulle lave en aftale med Socialdemokraterne. Altså, at hvis de holder op med at lyve om vores politik, så undlader vi at sige sandheden om deres. Men sagen er jo, at det som folkemødet skal bruges til, er lige præcis at få præsenteret vores egne idéer og komme i dialog. Sørge for, at vi kan tale sammen, og at vi kan lytte til hinanden. Det med at være på folkemødet er ikke kun et spørgsmål om at stå på scenen og holde talerne. Det er sådan set også et spørgsmål om at være rundt og snakke med os. Og jeg håber, at alle vi, der er her fra Venstre,
at I vil købe fat i os, hvis I har spørgsmål, kommentarer eller andet, fordi vi er her på Folkemødet, også for at have dialogen med jer. Men nu skal vi have Venstres formand. Vi skal have en tale på Venstres vegne, og derfor vil jeg rigtig gerne have lov til at byde velkommen til, at vi lige om lidt, det kan se der en hernede fra scenen, der siger, at om 5, 4, 3, 2, 1, lige om lidt, hvor jeg har lov til at byde velkommen til Lars Løkke Rasmussen. Tusind tak for det. Tak for ordet, og tak til Bornholm, som jo er en fantastisk ø. Det siger jeg, fordi min mor er født her. Men jeg siger det også, fordi at Bornholm nu for fjerde år lægger rammen til det her helt fantastiske folkemøde. Og jeg må sige, at jeg er ret imponeret over, at vi på så relativt kort tid, kun fire år, har skabt en ægte dansk tradition, hvor politikere, meningsdannere, pressens udsendte, skoleelever og alle andre har mulighed for at komme tæt på hinanden, lytte til hinanden, snakke med hinanden, mødes med hinanden. Og sidste år blev der, som Christian også sagde det jo, også lavet politik her på øen. En skolereform lige rundt hjørnet, skolen op bag scenen. Og selvom folkemødet jo egentlig markerer afslutningen på den politiske sæson på Christiansborg, jamen så er vi også i fuld gang. I år forhandler vi vækstpakke, en reform af beskæftigelsespolitikken og en justering af energiforliget. Forhandlingerne har ligget stille en stund, men jeg løb der på Bjarten Korridoren op på gågaden i går. Så nu er vi i gang igen, og det er jeg rigtig glad for, fordi for mig handler politik netop om, hvordan vi kan gøre Danmark til et endnu bedre sted. Og det siger jeg, fordi jeg godt ved, at nogle gange handler politik også om alt muligt andet. Om spin, om taktik, om personsager. Og nu vel, det skal der selvfølgelig også være plads til, men jeg glæder mig nu personligt over, at vi nu igen kan tale om det, som jeg mener, politik bør handle om, nemlig, hvad skal der ske med Danmark? Det er jo snart tre år siden, vi havde folketingsvalg. Og allerede på valgnatten sagde jeg, at Venstre ville være konsekvente og konstruktive i opposition. Og vi har holdt vores løfte. Hver gang regeringen har været parat til at tage et skridt i den rigtige retning, lavere selskabsskatter, højere beskæftigelsesfradrag, højere topskattegrænse, lavere afgifter, så har Venstre taget medansvar, og vi har brugt vores mandater og vores indflydelse til at skubbe regeringen længere, end den oprindeligt havde tænkt sig. Vi har presset dem til at være mere ambitiøse, og aftale efter aftale har vi bygget videre på det fundament for en sund dansk økonomi, som Venstre lagde med mig som statsminister i form af reformer af blandt andet dagpenge og efterløn. Alt det, der ikke skulle blive til noget, hvis der kom en ny regering, men alt det, der står der endnu, og som har betydet, at Danmark har klaret sig nogenlunde i de svære kriseår. Det har været aftaler, der har været gode for folkestyret, det samarbejdende folkestyre, men det har først og fremmest været aftaler, der har været godt for Danmark. Og julen i dansk økonomi er så småt begyndt at snore igen, godt hjulpet på vej af den globale økonomi og af de reformer, vi gik til valg på at have gennemført. Og jeg glæder mig, som alle andre, over den stigende optimisme, det er til gavn for os alle. Venstre har samarbejdet. Vi har ført den samme politik, som vi gik til valg på. Vi har søgt, vi har fået, vi har taget indflydelse, og vi har vækstet vores mandater til konkrete resultater. Men alt det hører jo fortiden til. Hvad skal der ske med fremtiden? Ja, hvad skal der ske med fremtiden? Det lysner i horisonten. Ledigheden falder. Beskæftigelsen stiger. Det glæder mig. Og det glæder mig, fordi vi alle sammen bliver rigere, hver gang en ledig skifter kontanthjælp eller dagpenge ud med en lønseddel. Og det glæder mig, fordi den enkelte og familien kan veksle arbejdsløshedens usikkerhed og afsavn med trygheden ved et arbejde. Men på trods af det, så kan der være grund til lige at løfte en lille advarende finger over for dem, der nu tror, at fra nu af går tingene helt af sig selv. For Danmark er fortsat udfordret. Vi har reelt været uden vækst de seneste par år.
Finansministeren har netop nedjusteret vækstudsigterne for i år, og Danmark ligger i den absolutte bund, når man internationalt vurderer landenes vækstudsigter for de kommende år. Og det betyder noget, om der er vækst eller ej. Det betyder mere end en blot en placering på en international rangliste. For et hvert lille ryk nedad, en hver decimal væksten bliver lavere, betyder, at vi taber handlemuligheder, vi taber frihed, vi taber livskvalitet for kommende generationer. Og det bliver ikke med min gode vilje. For jeg ønsker et Danmark, et fremtidens Danmark, hvor vi har gjort det, der skal til for at sikre, at vi fortsat kan være blandt de mest velstående, de mest privilegerede lande i verden. Danmark skal tilbyde danske kræftpatienter en behandling, som ikke er det mindst ringe alternativ, vi har råd til, men er det bedste af international standard. Danmark skal give vores børn og unge det bedst mulige afsæt vidensmæssigt til at kunne begå sig, så vores unge fortsat er blandt de klogeste, de mest kompetente, de mest kreative. Danmark skal være et land, hvor folk både kan og vil tage vare på sig selv, og hvor gevinsten ved at arbejde altid er større, end ved ikke at arbejde. Danmark skal være et land med vækst og tro på fremtiden i hele landet, og ikke kun omkring de største byer. Og for at nå de mål med fremtidens Danmark, der er vi nødt til at se udfordringerne i øjnene. Vi er nødt til at handle, sige tingene som de er, og handle konsekvent og målrettet. Vi skal turde tage flere beslutninger, som gør en forskel. Og derfor vil jeg gerne bruge tiden her til ikke at tale om andre, men at tale om, hvad jeg håber, der skal ske i Danmark. For fremtiden skal flere danskere være en del af fællesskabet. I dag modtager over 800.000 voksne danskere offentlig forsørgelse. Og jeg tror, at mange af dem gerne vil, og også kan, tage mere helhjertet del i det fællesskab, som skabes på og omkring arbejdspladsen. Det kræver, at vi fortsætter med arbejdsmarkedsreformer, kræver, at vi indfører et moderne kontanthjælpsloft, gennemfører en jobreform, som sikrer, at det bedre kan betale sig at skifte fra ledighed til arbejdsmarkedet. Svenskerne, ikke langt herfra, er jo et eksempel på, at det kan lade sig gøre. For hvis man sammenligner Danmark med Sverige, så ville vi have 250.000 færre, der modtog offentlig forsørgelse. Og det er jo sådan, at hver gang vi flytter en ledig fra dagpenge til et job i industrien, så er der en gevinst på 330.000 kroner fra statskassen om året. Og hver gang vi flytter en kontanthjælpsmodtager til et lavlønsjob, for eksempel ned bag kassen i Netto, så er der en gevinst på 150.000 kroner om året. Så hvis vi tænker lidt over det, 250.000 flere på offentlig forsørgelse end sammenlignet med Sverige, så rummer det jo nogle fantastiske muligheder, hvis vi kunne bringe Danmark bare lidt i retningen af det svenske niveau. Tænk, hvad det kunne frigøre energi, både menneskeligt og økonomisk, til andre ting i vores samfund. For fremtiden skal vi mere målrettet øge vores velstand. Private arbejdspladser er nu engang forudsætningen for velfærd. Velstand er velfærdens forudsætning. Det er erhvervslivet og de folk, der betaler skat, der skaber den velstand, der gør, at vi kan betale regningerne for vores fælles velfærd. Og det er derfor, at vi i Venstre har gjort det til en mærkesag at få skabt fornuftige og ordentlige vilkår for danske virksomheder, så de frem for at flytte produktionen ud af landet, får mod og lyst og vilje til at skabe nye arbejdspladser her i Danmark. Det kræver, at vi systematisk driver byrder, skatter og afgifter ned. At vi gør op med den gamle danske tradition om, at skatten som udgangspunkt altid kun kan bevæge sig en vej, nemlig opad. Kræver, at vi genfinder vores sunde fornuft, så vi ikke lægger barriere i vejen for Danmarks vækstmuligheder. Ikke kun på skatteområdet, men også når det gælder danske særregler, som andre lande ikke pådutter deres virksomheder. Lad mig give et eksempel. Hvis man tager færgen fra Rønne til Ystad og kører mod vest langs kysten, så kommer man til Trelleborg. Og i Trelleborg der ligger der et stort tomatgartneri, som jeg besøgte for nogle måneder siden. Det er et tomatgartneri med vokseværk,
Ejeren vil over de næste år investere mere end 100 millioner kroner, skabe 40 nye arbejdspladser. Og når jeg nævner det tomatgartneri, så er det fordi det egentlig er dansk. Det er en dansk virksomhed, som i generationer har dyrket tomater på Fyn. Det gør de så stadigvæk, men frem for at udvide på Fyn, så udvider de nu i Sverige. Og hvorfor gør de det? Ja, det er jo nemt nok at regne ud. Fordi som alle ved, så er der i Sverige et klima, der er langt mere velegnet til tomatproduktion end i Danmark. Det er der nemlig, der er et bedre erhvervsklima. Hvor gartneren på Fyn betaler omkring 40.000 i energiafgift per medarbejder, så betaler han 0 kroner i Trelleborg. Og jeg havde jo hellere set, at gartneriet havde skabt de nye arbejdspladser på Fyn eller på Bornholm. Og derfor skal vi tænke os om. Vi skal hjælpe og styrke dansk erhvervsliv, fordi det er til gavn for os alle sammen. For fremtiden skal vi gøre velfærden bedre, men ikke dyrere. Vores lille plet på jorden er jo et fantastisk sted, hvor vi på en god og unik måde har indrettet os. Igennem generationer har vi skabt gode og trygge rammer for menneskenes liv. Vi tager os hinanden, også danskere, når der er brug for det. Vi hjælper dem, som ikke kan. Vi giver en hånd til dem, der for en stund er uheldige at miste deres arbejde eller blive syge. Vi sørger for uddannelse til vores unge, og vi tager os af vores ældre, når de har brug for det. Det kan vi sådan set godt være stolte af. Det er jeg, og derfor ønsker jeg også at stå vagt om det her samfund. Men løsningen er ikke at lade verdens største offentlige sektor vokse sig endnu større år for år. Jeg tror på, at vi kan få bedre velfærd, hvis vi fastholder den offentlige sektor på den størrelse, den har i dag. Men det kommer jo ikke af sig selv. For det betyder, at hvis vi skal bruge flere penge et sted i den offentlige sektor, så skal vi være parate til at bruge færre penge et andet sted. Det kræver, at vi tør tænke nyt og prioritere. Det kræver, at vi tvinger os selv til at tænke over, om der må ikke finde smartere måder at gøre tingene på, så pengene kan række lidt længere. For fremtiden skal vi have flere udlændinge til Danmark, som bidrager til vores velstand. Så vi skal ændre på balancen i dansk udlændingepolitik, så vi er mere åbne over for udlændinge fra lande med gode udsigter til at blive integreret. Til gengæld skal vi stramme reglerne op for familiesammenføring. Vi skal sende de kriminelle udlændinge ud. Jeg ønsker kort sagt et åbent Danmark for dem, der kan og vil, men et hermetisk lukket Danmark for dem, der ikke vil. Danmark er et land, hvor man kan skabe sig et liv, være en del af et fantastisk fællesskab, bruge de muligheder, vi har, hvis man spiller med på præmisserne. Spiller man ikke med på præmisserne, så skal vi sige fra, så skal vi sige stop. Udlændinge, som kommer hertil for at arbejde og bidrage aktivt i det danske samfund, de er velkomne, for det er godt for os alle sammen, det er godt for Danmark. Men vi skal have en ny balance. Og det er også derfor, at vi hellere vil bruge den milliard kroner, som regeringen foreløbig har brugt på at lempe udlændingepolitikken på en anden måde. På at skabe danske arbejdspladser, eller måske på at udvikle vores fælles velfærd. Derfor fremlægger Venstre efter sommeren et bud på en ny, en balanceret og en sammenhængende udlændingepolitik. For fremtiden skal Danmark aktivt være en del af Europa. Danmark hører hjemme i et slankt og stærkt Europa, der samarbejder tættere om det, der betyder noget. Samhandel, forskning, energi, infrastruktur. Til gengæld skal Europa holde op med at blande sig i alt det, vi godt kan finde ud af selv. Velfærd, sociale ydelser, børnepenge, skolemændsordninger, kvindekvoter. Se, danskerne stemte jo for snart en måned siden ja til patentdomstolen. Og det viser, at der er opbakning til at løse opgaver i fællesskab i Europa, når det giver mening, når det er fornuftigt. Og for mig giver det for eksempel god mening at samarbejde om at bekæmpe den grænseoverskridende kriminalitet. Desværre er det sådan, at Danmark om kort tid risikerer at blive tvunget ud af det fælles europæiske politisamarbejde Europol på grund af vores retsforbehold. Det synes jeg er forkert. Jeg synes, at dansk politi fortsat skal have mulighed for at jagte børnepornoringe eller narkobander i samarbejde med deres europæiske kolleger. Jeg synes, at dansk politi fortsat skal have mulighed for at samarbejde med f.eks. rumænske eller baltiske kolleger,
om at optravle de indbrudsbander, der haver danske sommerhuse eller begår hjemmerøverier. Det synes jeg. Og derfor bør vi så hurtigt som muligt få en afstemning om retsforbeholdet, jo før, desto bedre. Og i Venstre er vi klar til at indgå en forpligtende aftale med regeringen om at holde en sådan folkeafstemning snarest muligt. Se, det var fem bud fra mig på, hvordan vi når vores mål om fremtidens Danmark. Og så kan man jo spørge, hvem vil være med til det? Hvem skal vi samarbejde med? Hvem deler vores vision? Hvem deler vores ønsker? Og mit svar skal jo være forhåbentlig så mange som muligt. Men der er som minimum de partier, der gerne ser mig som statsminister. Og jeg tror faktisk, det er muligt. I kan synes, det lyder naivt, men jeg kan sådan set ikke forestille mig nogen, som ønsker at gøre Danmark til et fattigere land. Jeg kan ikke forestille nogen, som ønsker færre danske arbejdspladser. Jeg kan ikke forestille mig nogen, som ønsker at fastholde flest mulige danskere på offentlig forsørgelse. Jeg kan ikke forestille mig nogen, som er imod at bekæmpe grænseoverskridende kriminalitet. Og jeg kan egentlig heller ikke forestille mig nogen, som vil lukke Danmark af for velintegrerede udlændinge, som bidrager positivt til vores samfund. Og hvis der er vi fire forskellige partier i oppositionen, det er ikke nogen hemmelighed. Der er ikke nogen hemmelighed, at vi ikke ser ens på alle ting. Men der er alligevel en stor fællesmængde, og vigtigst af alt, så er vi enige om, at vi skal have en ny regering, der kan føre Danmark i en ny retning. Når vi mødes her til næste sommer, så gætter jeg på, at vi har været til folketingsvalg. Det betyder, at der lige rundt om hjørnet venter en valgkamp. Og ja, med valgkamp følger jo nok, desværre, at retorikken bliver lidt hårdere, at tonen skærpes. Der er givetvis dem, der vil forsøge at male skræmmebilleder, opsætte falske skel i dansk politik. Det så vi jo også sidste gang. Sidste gang hed det jo, hvis I kan huske det, velfærd eller skattelettelser. Alle skattelettelserne er der nu endnu, og vi har givet flere til siden. Men det var alligevel det skel, der blev sat op. Og næste gang bliver det velfærd eller nulvækst. For mig og Venstre er det nu som dengang falske modsætninger. Det er ikke et enten eller, det er et både og. Regeringen, den har gjort meget godt. Vi har også hjulpet den. Den har også gjort noget skidt. Den har også lavet noget med Enhedslisten fra tid til anden. Men i stedet for at pege fingre af politiske modstandere, så synes jeg, at vi skylder os selv, at vi skylder hinanden, og vi skylder ikke mindst danskerne at bruge tiden op til næste valg til at føre en kamp på idéer. Ikke en kamp mod hinanden, men en kamp på idéer. Vi skal konkurrere på løsninger, frem for at skændes om, hvem der har skabt problemerne. Vi skal kæmpe om, hvem der har den bedste plan for Danmark. Ikke hvem, der kan tegne det mest skræmmende billede af sine modstandere. Og det er også derfor, jeg her i dag har brugt tiden på at give mit og Venstres bud. Danmark er et fantastisk land. Det er ikke noget perfekt land. Men det er det bedste, jeg kender. Og det er vores ansvar at sikre, at det ikke kun holder vores tid ud. Tak for ordet, og have et fortsat godt folkemøde. Thank you.
måske lige for at sidde og komme lidt til at få ret i hovedet. Nå, hvad bliver det så? I sagde det godt nok. Jamen, det var det, jeg tænkte på. Thank you.